Og vi er til... nej. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal Ivan spille. Ja, og jeg har bare tænkt mig sådan at varme lidt op, så jeg kan koge de bedste for klassen. Vi har sådan noget, der hedder gamertid, og det har vi på onsdag. Og jeg har bare tænkt mig at koge dem, så jeg varmer lige lidt op. Han er rigtig dårlig. Hold nu kæft. Altså helt seriøst, så dårligt. Du er nødt til at give mig, jeg har været meget dårlig. Der var en gang ikke, drenge, I vil ikke vide, hvad der skete. Jeg begyndte at græde, den skulle sammen med. Det er rigtigt. Han synes, jeg var så lort. Jeg begyndte at græde. Jeg gik i hvert fald væk. Jeg begyndte ikke at græde, men jeg gik væk. Det er nærmest. Og hvor skal jeg lande? Crime City. Det er bare ikke det rette lande. Det er lige noget andet. Nej. Nå. Bare lige vi er tilbage, når der er noget action. Og ses. Nå, ja, der er ikke sket så meget action endnu. Der er det lille af. Gå ind til det lille af. Okay. Fint, bare tag det blå. Nej, tag det lille af. Jeg vil bare tage lille bagefter. Men det kan du ikke. Du kan ikke tage det. Bare bytte det. Nej, jeg kan bare smide mit... Det jeg kan tage her lige nu. Den fucking bil. Okay, der er en bil, der prøver at third party ham. Så han vil lige... ved ikke, om det er en god idé. Brug din superpower. Nå, det var din teammate. Jeg sagde ikke toget. Gutter og piger. Jeg ved godt, det lyder. Gutter og piger. Fandt det den samme shotgun? Jo, det er. Literally legendary number. Epic. Jeg skal altid lige rette mig. Prøv at bruge den. Prøv lige at skyde den. Jeg skal lige begynde at have toget. Prøv lige at skyde med den. Prøv lige at scope. Ivan, prøv lige at scope med den. Hvorfor skal jeg scope? Bare lige gør det. Jeg vent lige. Kom nu. Nej. Jo. Gør det nu bare med den der lille en. Hvilken lille? Den der lille af, du har. Ja, den der. Hvad? Der er en sniper rifle. Prøv. Godt. Hvad er der med? Og min teammate. Du har ikke nogen AR. Ja. Teammate, kommer du? Ja, jeg føler ret dårligt med at lade ham være. Men jeg er blevet til godt. Han er jo bare så lort i tiden. Jeg ved faktisk ikke, om man lort så godt, som man kan. Det er jeg filmer for. Jeg filmer stadig. Jeg skal filme her, ja. Jeg skal ikke bruge den her. Jeg skal egentlig ikke bruge den. Når jeg har lysværet, har jeg brug for shotgun. Det sagde du bare ikke, det der. Jo! Det mener jeg. Prøv lige at lave superkraften. Super. Jeg hader det. Hvor er min teammate? Det var det, jeg vandt med. Ja, det var det. Du ved også. Du kan vinde alting. Jeg er ude til noget, at du er god. Hey, der er en. Jeg kan godt se ham. Shit, jeg er dårlig. Du har only aimbot nogen mig. Nu er det irriterende. Det er jo ofte. Det er du ikke kommet på. Nej. Jeg kører. Og det er en healing, du derfor. Hvor kommer han? Nu han skal læse en anden bil. Han gider jo sammen med verdens bedste forhånd. Vi venter lige indtil der kommer noget action, og det er nu. Ja, det er nu. Sådan der. Yep. Easy kill. Vi ses, når der sker noget spændende. Ja. Hej. Tilbage med verdens dummeste teams. Ja! Jeg tror, de kan stå og hakke på alle ting. Det kunne det også.
Hallo. Nå. Ses. Eller, Det gør vi ikke. Men action. men når der er action, så kommer vi igen. Nej, jeg nåede det ikke, men han dræbte lige en. Jamen, ja. Han aimbottede ham. Jeg er bare lige venner. Jeg vil godt lide. Ej, der er en mere, der er en mere, der er en mere, der er en mere, der er en mere. Det er min teammate. Nej. Nu bliver du nødt til at klotche. Jeg ved det. Det kan du godt. Jeg ved det godt. De lov. Godt lavet. Jamen. Nej. Altså, Nej. min teammate. Kom igen, mand. Nå. Okay. Ja, jeg tænker, jeg bliver nødt til at sige, det... Ved du hvad? Det er okay. Jeg vil sige, at min team er blevet bedre end mig.